Hier die Müsse. Müsse, Müsse, Müsse. Dicke, kleine Pferde. Okay, 6 timer ned igen, spil snart. Ja, det gør du så ikke på færdig. Nej, nej, der bliver det ikke. Så du er jo nej. Der er jo ikke noget, der er ret holdt væk. Dem, der er noget eller sådan noget. Se! Roligt. Hold, hold, hold. Kom, kom, kom. Okay, nu. Det er ligesom en vildt. Ikke træt, så spiser du. Ja, det var lige for spiser du. Hey, hvordan gik du ud? Så hul i hegnet over. Yeah. Det gik ud for døren. Thank you.
Palle. Thank you.
Hej, Lille! Hej! Hej, Lille! Hej, Lille! Det gør det ikke, de får kun lidt. Ja. Hey, prøv at se, det leger. Prøv at se, når de hopper rundt. Prøv at se. De vil gerne lege. Ej, den er i godt humør, faktisk. Det betyder, at den er i godt humør, at den vil gerne lege. Den er ikke sur. Hvor gammel er de nu? De er en uge siden. Er i mandags blev de født. Sidste mandag. Baby her! De er kun en uge gamle. De er 8 dage siden de blev født. Hej baby! Hej lille baby! Hej baby! Hej lille baby! Hvis der er nogle blade, så vil vi nok hellere have det. Hvordan går det?
Jeg Thank you.
Hey, baby, kiss me.